Og action. Og velkommen, så laver vi en video igen her. Nu er det blevet lørdag. Jeg ved ikke, hvad dato der er. Det er sådan lørdag den 11. måske. Yes, lørdag den 11. april. Det er sikkert påske, så god påsk. Jeg har glemt at sætte mit vækkeur til. Men jeg kom så op 9:30 eller sådan noget lignende der, så jeg går den ryg er så godt stiv. Jeg sad 10 timer på den her stol her i går og spillede det der spil Cities Skyline. Jeg er stadig ved at uploade en video på 8 timer. Jeg troede det var gået stå, det har det muligt. Det var på 67%. Så jeg genstartede min computer her og satte den til at uploade igen her. Der kommer ikke sådan, det er så lørdag i dag og påske, så der kommer ikke rigtig til at ske noget. Jeg vil bare forsøge at komme igennem, så mit dag stille og roligt. Jeg kunne godt have lyst til at spille noget mere af den der Cities Skyline. Jeg lægger lige ser på den der Ozark. Der er kommet en sæson 3 til den, så men det er altså over et år siden jeg har set den her, så jeg ser lige sæson 1 og 2 igen. Det var sådan set udmærket. Det handler om sådan en mand, der vasker penge fra mexicansk narkokartel, som er flygtet til nogle søer i USA, som hedder Ozark. Søområde. Ja, som skulle ligge i Missouri. Jeg kan ikke finde de søer. Jeg kan ikke finde nogen som helst søer i Missouri. Jeg har kigget på, men jeg prøver at søge på Google Maps, hvor det er meget sjovt at se de søer. Det kunne da godt være, at det var et sted, der var kendt meget på motorbåde. Jeg så lavede alle de der videoer i luftrum over Danmark, hvor jeg har kigget på kanaler og floder i Florida. Så det kunne jeg godt finde på at lave på engelsk, men så skal det være med Google Map eller Google Earth. Jeg tror, det er Google Earth, ja. Det kan man gå helt ned på gadeniveau, det kan nogle flere ting. Jeg kunne kalde det Florida Waterways, og så problemet er, at jeg er ikke så god til at udtale de der amerikanske bynavne og sådan ting, og jeg heller ikke læste, fordi jeg sidder jo over en meter fra skærmen, så men der kan jeg jo sidde op på kanten. Problemet er også, at jeg har min ryg, der jeg har det ikke så godt, så jeg har svært at sidde flere timer på min sengekant. Jeg skal have noget, så jeg støtter min ryg. Det gør den ikke rigtigt. Så jeg skal nok have fat i en god gamerstol på et tidspunkt, som kan holde til max 150 kilo. Jeg kan jo købe de der gamerstole på max 100 kilo. Jeg er så 125 kilo stadigvæk, så det nytter ikke noget. Jeg køber en stol, der kan holde til max 100 kilo eller 120. Det er samme grund også, at jeg ikke kan bruge de der campingmøbler. Det er max 120 kilo. Yes, det er de der stole her. De er til max 120 kilo. 120 kilo er jo så sygt meget. Det er jo simpelthen 95%, over 90% af mennesker kan jo sidde i dem. Så det er ikke mange mennesker, mænd, der er over 120 kilo. 125 er man ikke, så er man altså svært overvægt. Der er også så. Men mit liv er blevet meget underligt, der er det. Min økonomi er ødelagt, og det er jo ikke kun det. Altså tit så er det også andet, så er det ens krop og ens tænder, der bliver ødelagt. Og ens hjem, og man har ikke penge. Det hele bliver sådan lidt ødelagt. Det ser man jo med folk, som har et ødelagt liv på den måde. Det er jo ikke kun deres liv, det er også deres økonomi og hjem og det er forhold til deres familie, og alt muligt bliver ødelagt. Så der er jo ikke nogen, der har et smadret, fuldkommen smadret økonomi, og som har et fantastisk dejligt liv. Som lever og bare nyder livet med en total kaos på kviklån og sådan noget ting. Det er der ikke mange, der gør. Men jeg er da klar. Jeg klarer den så meget godt. Jeg er ikke røget i AKI nu. Og jeg er stadig kreditværdig, så men det er klart, det kan ikke undgå at påvirke ens liv sygt meget, når man sådan har fået ødelagt sin økonomi. Det gør det. Det er ikke kun økonomi, det er jo også det psykiske og alt muligt ting. Så yes, skål.
Men jeg havde heller ikke særlig godt liv, før alle de andre lån. Jeg har ikke haft de der lån, der ikke mere end til februar 1996. Nej, til februar 2016 begyndte jeg med de der lån. Det er lidt over 4 år siden, før det havde jeg jo aldrig haft de der andre lån. Så det synes jeg heller ikke rigtigt, at jeg har haft nogle penge, så... Yes. Men nu er jeg jo, så er jeg så 63 år gammel. Nu er jeg blevet en ældre mand, og nu går jeg og leger YouTuber. Yes, jeg er blevet YouTuber, så render jeg rundt med kamera her, og har en eller anden YouTube-kanal, der hedder Monko TV. Nu må vi se, hvad der sker, og så bor jeg her i med tels, i en lille lejlighed, og har en masse toiletpapir, og... Yes, og så er der kommet sådan en stor viruspandemi i hele verden, eller en virus fra Kina, som har spredt sig til hele verden nu, og alle grænser lukket, alle butikker og alt muligt, gået i karantæne og hvad hedder sådan noget, undtagelsestilstand, og jeg ved ikke, hvad der sker. Verden er blevet lidt mærkelig nu, det er klart, det hjælper jo ikke mit liv, og hjælper jo ikke mig og mit liv af hele verden at gå i lockdown. Alle grænser er lukket af mulige ting. Jeg kan ikke engang ses med min gamle mor. Det er også for, måske har jeg coronavirus, eller min mor har coronavirus, så jeg har ikke tænkt mig at risikere at smitte min mor. Og hvad er årsag til, at hun går bort? Så det tror jeg ikke, man skal gøre. Min mor er 75 år gammel, så... Yes, det kunne være nemmere, hvis man kunne få en test. At eventuelt man ikke er smittet, eller man har været smittet. Altså, man har været smittet, man har antistof, sådan ting, men det kan man ikke bare sådan lige nu. Men det kan man måske om et halvt år, så... Altså, for dem, der skal leve med det her coronavirus om et halvt år eller om et år, så vil det jo nok være... Der er nogle flere muligheder for dem. Altså, næste sommer, et år. Yes, hvis jeg overlever det her og kommer frem til næste sommer, så er der nok flere muligheder som test og sådan nogle ting, så... Men jeg tror stadig på, at vi er i starten af, den her pandemi. Hvor det er først nu, om nogle uger, smitten sådan rigtig globalt vil rigtig vokse. Og yes, når der bliver smittet mange millioner hver dag og sådan ting. Så det er ikke til at sige, hvad der sker. Men at Danmark har så været heldig nu, ikke har det her helt voldsomme antal, som vi har i Spanien og Italien, som ting. Når vi bor altså heller ikke 65 millioner mennesker i Danmark, eller 80 millioner, så... Vi er stadig en mindre land på under 6 millioner, så det passer sådan set meget godt med... et land som... Spanien, som er 50 millioner, som har 160.000 smittet, så hvis man siger 10 gange mindre, det er 15.000. Danmarks har vist 6-7.000. Jeg har ikke lige tjekket nu. Men det her skulle bare lige være klokken 10:30. Skulle bare være sådan en mindre video. Jeg regner ikke med at lave noget varm mad i dag. Det gider ikke rigtig noget. Yes, men der er noget 21 poser rugbrød, pakker rugbrød på vej. Jeg har fået spist den sidste år. Jeg mangler lige at udrydde pomfritterne her. Og fiskepindene, så sådan set den her tom. Så ryger der 20 pakker rugbrød derned og lidt spejepølse og sådan nogle ting. Jeg har købt 21 pakker rugbrød, men lad os nu se, inden vi får det. Jeg har stadig det der brød, det der jeg spiser af. Med ikke noget smør, men der kommer også 5 pakker smør. Yes. Men det kunne da godt være, at jeg skulle lave en... tillægsbestilling med os at købe. Man kan sagt det der smørfryser. Jeg behøver så ikke at købe 10 colaer. Jeg kan jo købe 3-4 pakker smør med og 4 colaer. Jeg tror, jeg har ikke så lyst til så meget mere at bruge penge på en kasse. Det er jo simpelthen minus over 37.000. Så jeg har ikke mere end 2-3.000 tilbage på min kaskredit. Så når jeg kommer i en situation med kaskredit går i minus 40.000, jamen så er der altså ikke flere penge. Og på min kæske, fordi jeg kan ikke låne flere penge. Det gør jeg, hvis der kommer nogen, og jeg står og mangler 1.000 kroner eller 2.000.
til min normale regning, jamen så er pengene der altså ikke. Fordi hvis min kassekredit er i minus 39.000 eller andet 800, og der er 200 kroner, jamen så kan jeg altså ikke overføre 1.500 kroner eller et eller andet mindre beløb. Yes, jeg vil lave, og jeg vil give en god dag også. Nu har du i hvert fald lavet en video her. Yes, kom.